ind i politik og skal være minister for en eller anden form, så kan jeg jo ikke have fået lavet mange fjernsynet. Det var en god pointe. Det synes jeg er en glimrende pointe, men så kan du jo bare sige til... Jeg synes, det har I haft et punkt. Altså, I to har lavet så mange ting, så det løb er kørt. I bliver aldrig tv-avisværter. I bliver aldrig politikere. Der er de der ting, mener det har det? I to. Jeg tror, du tænker at køre en Reagan. Jeg vil gerne køre en Reagan. Jeg tror nok, Bilsø, han har haft sådan en her op. Det har han hver gang, han går på. Hver gang han har lavet 21-30'eren, så har Bilsø lige... Jeg skilles for Ulla. De sidder og ser med ud i DR. Ulla Essendrop. Hej, Ulla. Sådan, tak for det. Ulla... Jeg er altså lidt... jeg er bekymret for den næste, Thomas. Jeg er oprigtigt bekymret for den næste. Så synes jeg faktisk, at vi overtaler Emil efter den vis, så, fordi du får jo så den næste vis. Skal vi se, om vi kan sidde? What level are we at now? Sorry? What level is this? So it's on a level about 7 pain scale. Okay. And it's taking 50 seconds now. Okay. Nyd det. Og man vil meget hurtigt sige grimme ting til folk. Det kan jeg faktisk godt se. Det er ligesom kvinder, der skriger. Men det var så ventet. Bare ud med det, Emil. Ud med de grimme ting. Hvad hvis vi siger nogle forfærdelige ting? Nogle nazi-jokes og sådan noget. Kan man komme til det? Too soon. Jeg har ikke fået turat. Hvor kan ikke betale sig at grine? Du brænder dukker i. Helt nok. Hvis Saint Laurent han var levende, så ville han korse sig selv over, han blev ødelagt sådan. Har du det nu? Begynder du at svede? Ja, jeg kan godt blive, at man bliver lidt koldsvedig nu. Var det noget?